Gruppe 1 video. Ja. Og først vil jeg gerne fortælle lidt om det forsøg, vi har lavet. Ja, altså vi var i Fedtmosen og Smørmosen, hvor vi lavede nogle forskellige undersøgelser med biodiversitet og NPP. Blandt andet ravnkørscirklen. Yes, og der har vi vores skema her, hvor at vi har skrevet ind, hvilke arter vi fandt, og så det latinske navn, og så en beskrivelse af, hvordan de så ud. Og så herude, der har vi skrevet sådan, hvor mange af dem, der var her. Det vi har gjort er også, at vi har brugt 3 forskellige teknikker, og så har vi så fået et bestemt slags område. Vi har fået en mark, men der har også været en eng, så der har været 2 af de her slags åbne naturområder. Men vi havde marken. Så først så kan jeg lige fortælle om, hvad vi gjorde. Det første, vi arbejdede med, var ravnkørscirklen, hvor man kaster en cirkel, og så ser man de arter, vi får. Og det andet, vi så derefter arbejdede med, det var et sommerfuglnet, hvor vi så, altså ravnkørscirklen, der er så mest planter, man fokuserer på, som du kan få. Men i sommerfuglnet, så fokuserer vi så på nogle dyrearter. Ja, arter, sådan at man ligesom går med et net, og så bare lige kører det igennem sådan, alle planterne, der er, og ser, hvor mange sådan biller og sådan noget, man kan fange. Ja, præcis. Og så har vi også lavet sådan nogle pitfalls, som er sådan en lille krukke eller sådan en syltetøjsglas, som man sætter ned i jorden, hvor det så er alle de dyr, der ligesom lever på jordbunden, der ligesom falder ned i den, og så er der noget vand dernede, så de kan komme op igen. Yes. Så vi har så bagefter samlet de forskellige metoder, vi har brugt, og lavet lidt, der er nogle forskellige fordele og ulemper. Formålet med de forskellige metoder er at måle biodiversiteten. Og hvis man starter med for eksempel sommerfuglnettet, så er en fordel der, at du kan få rigtig mange forskellige arter med, fordi vi kunne bare se på de arter, vi havde, at vi både har haft sådan nogle arter, som typisk sidder på stråene, nogle som er på jorden, nogle som flyver rundt osv. Så det er en stor variation af, hvad for nogle slags arter du kan få. Et problem med det kan være, at når vi går rundt, vi har altså en video her, når man går rundt, så går man ligesom lidt vilkårligt rundt, så det kan være svært at måle på præcis hvor i området er det, man fandt de forskellige arter. Her har vi en video. Nej, det super. Hvor hun fanger dyr i sit net. Ja, det er en af fordelene, er, at man kan få mange arter. En ulemperne er, at det er svært at finde. Vi kunne se på vores. Der var også vi havde også ret meget sådan plantemateriale nede i det der net, så det skulle vi også sortere fra, og derfor var det også lidt svært at finde ud af, sådan, hvor mange arter, sådan, fordi de er meget små. Og, ja, præcis. Ja. Og vi kunne se på vores måling, så var det faktisk der, hvor vi fandt flest arter. Det var med sommerfuglnettet. Og det var her, vi fik også det højeste Shannon-indeks. Ja, der fik vi 17. En anden metode, som vi så kan bruge derefter, er at bruge pitfalls, som vi snakkede om før. Og der snakker vi om, at i modsætning til de andre, så kan du få nogle af de dyr, der bor på jorden. Ja, og der fik vi så lidt færre arter, fordi der fik vi kun 5. En ulempe til enkelt der er, at det er måske et lidt lille område, du kommer til at dække, hvor det fede ved sommerfuglnettet er, at du kan gå rundt. Det er et meget større område. Ja, det er det. Ja. Men man kan sige, at der er ikke den her menneskelige faktor i, at når du går med et net, så kan det være, at du tænker, at jeg vil hellere gå her. Det er mere random, når du bare sætter et pitfall ned et random sted på jorden. Vi kan bare sige sommerfuglnettet, at vi kommer frem til. Fordi det gav os flest resultater og flest arter, så kan man lave en større måling. Ja. Og i forhold til det, vi har gjort bagefter med al vores information, der er selvfølgelig identificeret arterne. Og hvor mange der er af dem, og så har vi udregnet et Shannon-indeks, som ligesom fortæller noget om, sådan, hvor mange arter der er i et område, og så hvor mange der er af de arter. Ja. Og et Shannon-indeks fungerer sådan, at jo flere arter der er, jo højere Shannon-indeks, og Shannon-indeks vil så falde igen, hvis der er for eksempel en art, der dominerer rigtig meget. Så hvis man har mange arter, og man har sådan nogenlunde lige mange af dem, så vil man få et forholdsvis højt Shannon-indeks, hvilket vi blandt andet fik på vores sommerfuglnet, hvor vi fik 1,1. Ja, og jo højere det er, jo højere biodiversitet, bare lige for alle med. Vi kan se, at vi fik vores laveste Shannon-indeks på ravnkørscirklen med vores planter. Og det er også fordi, som vi snakker om ravnkørscirklen, selvfølgelig at man kan ikke sammenligne den på samme måde som med de 2 andre, fordi det er plantearter og ikke dyr. Men der er ret mange fejl, man kan lave, altså når man har den som person, fordi når du kaster den, så skal du så tælle, hvor mange græsstrå der er, identificere arterne, og så kan det godt være svært at identificere, er det med i cirklen eller ej. Og der var også ret mange sådan høje planter på marken, som gjorde, at sådan, den ikke kunne komme helt ned, så vi skulle ligesom selv sådan, tage den ned på jorden og finde ud af, okay, hvad er inde i den her cirkel, og hvad ikke. Så på en måde så er det meget nemt, at man kan komme til at ændre på resultaterne, så det ikke er helt naturligt, bare en random cirkelareal, men så er der andre ting, der ændrer på det. Så det tror vi godt kan have en virkning på, at det også er lavere. Ja, så skal vi så herefter, vi har jo så arbejdet med en mark, men man kan også godt, der er også nogle grupper, der arbejder med eng, og der kan vi se, at der er en forskel i, hvad biodiversitetsresultaterne har været
På vores mark, der har vi fået det højeste biodiversitet, det var 1,1, og det laveste var 0,64. Undskyld, jeg vil blive rundt på det. Mens på de fleste andre eng, der har det været meget lavere, i hvert fald end vores højeste. Der er ikke nogen, der er noget lige så højt op, som vi kan se. Jeg tror, jeg skal lige finde det rigtige billede. Generelt er sommerfuglenettet den, hvor der er kommet det højeste Shannon-indeks. Ja, det kan også ses på mark. Her har vi det højeste, eng. Her har vi det højeste eng-resultat, som er 0,95. Igen, det er fundet med sommerfuglenettet, men det er igen ikke lige så højt, som det resultat, vi fik på vores mark, vores sommerfuglenet. I sammenligning med den NPP-undersøgelse, vi også lavede, som vi ikke vil komme ind på her, der fandt vi så også ud af, at der var ligesom et forhold mellem NPP og biodiversitet, men det var sådan et omvendt forhold. Så sådan, jo højere vækst der ligesom er, jo lavere biodiversitet vil der være. Ja. Og der fandt vi ud af, at ingen havde lavest NPP, og derfor vil den så også have højere biodiversitet. Men det har den ikke haft, og der kan man jo snakke om, hvad for nogle fejlkilder der er. Og vi snakkede om, at blandt andet, så kan det måske være det der med, at ravngiercirklen har fungeret lidt underligt, fordi vi har haft nogle planter, der forstyrret meget på marken i hvert fald. Der har nok ikke været samme slags planter, der har forstyrret på engen, så der har været en forskel på, hvordan man målte. Men der kan have været noget med, sådan, hvordan man talte dem og sådan noget. Og og selvfølgelig så man har udført sådan, opgaverne sådan ordentligt og præcist. Ja, præcis. Og så især også, hvor meget man gik, når man gik med sit net. Ja. Vi gik ret lange distancer, og det gjorde nogle af de andre, der var på mark også. Men eng, der har vi har ikke nogen idé om, hvor langt de er gået, fordi vi var ikke med i over arbejdet, og der er ikke nogen aftale om det. Så det er nok nogle af de ting, de der menneskelige faktorer, der har haft noget at gøre med det. Ja. Her er vores fødenet. Her på bunden har vi så alle primærproducenterne, som er for eksempel et butbladet skrabe og et krydsudskrabe, blandt andet så også organisk materiale af dødt materiale eller rådne. Så har vi også meget specifikt honningdu fra bladlus og noget plantemateriale som græs og siv. De bliver så spist af, altså for eksempel, alt det her plantemateriale bliver så spist af lundsnegl og lundsnegle og græstæge, som er så primære konsumenter. Og så er der også en myren, som er så også en primær konsument, fordi den spiser dødt materiale og honningdu fra bladlus. Yes. Så har vi nogle andre dyr, der er lidt højere oppe i fødekæden, som for eksempel den her myreæderkop, som spiser myren, og det gør den til en sekundær konsument, fordi den spiser andre dyr. Og så har vi den velvede løber, som er en bille. Den er også en sekundær konsument, fordi den spiser larver og insekter. Og så har vi en ørnsvist, der er sekundær konsument, fordi den spiser også alle mulige, den er faktisk altædende, så den spiser alle mulige planter og dyr. Så har vi en kilekæmpejæger, som spiser myreæderkopper, og det gør den her anden æderkop også, og det gør dem så til tertiære konsumenter, da de spiser rådyr. Og det samme med skovmejeren, som vi har her øverst oppe, der er altædende og spiser de andre æderkopper. Yes.